Jo, hej alle sammen. Hjertelig velkommen til den her video. Jeg er lige landet i Viborg, og jeg skal tage en bus fra Viborg ind til varmen, fordi at jeg skal overraske min gode ven og den kendte rapper ved navn Benjamin Christiansen. Han ved ikke, at jeg kommer, men hans pædagog ved, at jeg kommer. Så jeg vil gerne fange hans førstehåndsindtryk, eller hans reaktion hedder det, på videokamera og se sådan, hvordan han reagerer. Han er nemlig i skole lige nu. Han er fri omkring en klokken 2-tiden, har jeg fået at vide. Så det er der omkring, han er hjemme, og klokken den er 11:45, så jeg er der lidt før. Han ved ikke, at jeg kommer nemlig, så det bliver en overraskelse, og så vil jeg bare give ham en god dag. I kan se, det er godt vejr, så måske tager vi ud og får en is, eller tager ud og spiser i aften. Jeg ved ikke lige alt det, vi laver. Der er ikke nogen planer for det. Det kan også være, at vi tager til en anden by, så skal vi bare lige have fat i en bus eller togbillet til ham. Så det bliver mega fedt. Sidste gang, så var vi i Aarhus, så det er faktisk lang tid siden, vi har mødt sådan en real life, sådan i virkeligheden. Det var to eller tre måneder siden. Det blev en god tur i starten, men til sidst endte det ikke særlig godt, fordi at Benjamin han kom ud for et lille uheld, hvor han fik ondt i mausen, og så blev han hentet af hans forældre. Men i dag det bliver mega fedt, så husk at smide et like på den her video, og husk at få subscribet, så laver jeg flere videoer. Måske en dag, hvor vi tager til et lejeland, for eksempel Dyr Sommerland, Fårup eller Legoland. Så det er jo en fed video. En dag i sådan lejeland med Benjamin. Det kunne være fedt. Vi kunne også lave et meetup, i hvert fald hvor Benjamin han laver et meetup i en anden by, så tager vi til en anden by, så kan I komme og få billeder af ham og så videre. Det kunne for eksempel være København. Det ved jeg, der er rigtig mange, der vil være glade for. Jeg har kamera, og så har I måske også mobil, så kan I få nogle billeder af Benjamin. Men ellers, så tager jeg til varmen nu. Det bliver en mega fed dag. Let's go. Så jeg landede i varmen, og det her det er min købmand, hvor Benjamin han bruger alle sine penge hver måned. Han køber alt muligt is, dessert derinde hele tiden. Han glemmer at spise aftensmad. Det de laver derovre er sund mad, så spiser han bare der. Og som I kan se, så er varmen bare sådan helt dødt. Det er en by, hvor der kun er 500 indbyggere. Her kunne jeg godt nok ikke bo. Se, der er næsten ingen mennesker. Det her Benjamin, han bor Fynbohus. Og jeg glæder mig til, at han kommer hjem fra skole, og jeg lige hopper ud fra et eller andet hjørne og lige siger bøh. Benjamin, han har det faktisk mega luksus. Han har det her sådan crib, hvor han kan hænge ud. Sådan, hvor der er fjernsyn, og der er løbebånd og så videre. Jeg ved ikke så, om han løber så meget, fordi han er ikke så glad for sådan at få pulsen op, har han sagt til mig. Men han har sofa og det hele. Det her sted, det er bare, hvor han kan hænge ud. Og så har han også hans egen lejlighed derinde, hvor at, der også er rigeligt af plads, som jeg lige kan vise jer. I har nok set det på nogle af de tidligere videoer. Det her, det er hans lejlighed. Det er det her spejl, vi tit tager billeder ved Instagram, når vi poster noget. Og så har han hans seng her. Som I kan se, dejlig stor seng. Og så Lynne McQueen, det er han fan af. Og det er noget, han har lært mig at se faktisk igen, fordi jeg så det også meget, da jeg var lille. Og så begyndte jeg at se det sådan igen. Det er legender, de ser Lynne McQueen. Det er altså bare godt, Lynne McQueen. Så har han noget cirkus noget derovre. Og så et flot og fint toilet. Og så stuen og et lille køkken her. Der gik jeg ind i noget. Et lille køkken, men det bruger han ikke. Det er jo dem, der laver mad. Og så hans musikstudie. Her har han hans mikrofoner og så videre. Og det her, det er hvor han ligger og laver live og sådan noget tit. Hans stue. Han har også fået en Max Christian plakat. Alle sammen, Benjamin han er kommet hjem fra skole. Den er omkring 2:30. Og nu vil jeg gå ind og så overraske ham, og så vil jeg filme samtidig. Så nu skal I se hans reaktion. Det her det bliver griner. Jeg har gemt mig inde på toilettet sådan i en halv time, og så bare ventet på, at han kom. Yo, hvad så, Benjamin? What's up, kids, man? Hvad så, er det lang tid siden? Lang tid siden, man. Hvordan er du kommet? Hvorfor er du ikke mere overrasket? Har dine pædagoger spoilet det, eller? Ja, yeah, lige præcis. De har de. Seriøst, har de virkelig sagt, at det kommer? Ja, yeah. Du skal jo være mere overrasket. Du skal sådan være... Yeah, what the fuck, man? Hvad laver du her? Hvem er... Jeg tror, der er nogle pædagoger, der har sagt det. Ja, yeah, det tænker jeg også. Men pædagogerne har spoilet det. Men vi har ikke set hinanden i 2-3 måneder. Det ja, har vi ikke, man. Så... Han er kommet igen, det er next level. Ja, det bliver next level Benjamin og Kissevejen nu. Ja. Yeah. En dag skal vi ikke tage til sådan en dyr sommerland eller hvad? Ja, ja, dyr sommerland og det hele, det vi gør. Hvad har du at sige til folket? Det er lang tid siden, de har ikke set dig. Jamen, det er lang tid siden. Jamen, jeg er glad for at se jer igen. Det er vildt fedt at se jer. Mig og Kissevejen, vi skal være sammen i dag, det bliver vildt fedt. I skal glæde til en masse indhold. Og på TikTok. Og du skulle forklare det der med, at nu er det ny Benjamin og Kissevejen. Ikke noget drama, men nu er det next level. Ja, nu er det next level. Next level Benjamin og Kissevejen. I hørte det. Benjamin og jeg, vi skal til at lave nye TikToks, og det bliver et helt nyt kapitel. Det bliver ikke noget drama eller noget mere. Det bliver next level. Det bliver next level. Bliver det ikke next level, Benjamin og Kissevejen? Lige præcis. Prøv at vise de der gamle billeder, vi har taget og så videre. Prøv at se de der billeder der. Det er bare minder, og Benjamin han har savnet mig. Det er bare minder, og vi har minder her. Alle sammen, eftersom vi har lavet alle de her videoer. Men Benjamin... nu skal vi lave nye videoer. Har du nogle nye der? Jeg har mange nye der. Og prøv at se det. Og Benjamin han er også vokset siden sidst, har du sagt. Ja, lige præcis. Hvor høj er du blevet nu?
To meter, jeg aner det ikke. Vi kan også lave en TikTok, hvor vi er gangster. Ja, yeah. Prøv lige vent. Synes du ikke det? Jo. Vi skal lige lave sådan en først der. Prøv lige vent. Vi skal lige se. Vi er i gang med at lave TikTok alle sammen. Det bliver next level. Fortæl dem lige alle sammen, bror. Bror, fortæl dem lige, at det bliver next level TikTok nu. Hallo. Nej, hvor vil du smide den her ud af vinduet? Ja, det vil jeg så. Jeg skal prøve at lave en video og se, hvor meget den kan holde til. Så du vil smide mit kamera her ud af vinduet? Og så se, om du kan give den dernede. Okay, så gør det. Nej, prøv lige at vente med at filme der. Nej, nu filmer vi TikTok først. Okay. Alle sammen har smidt mit kamera ud af vinduet. Stop nu, Kiko. Stop med det der. Alle sammen, Benjamin han har smidt min mobil ud af vinduet. Ja. Hvordan kan du være det bekendt? Jamen, det var bare noget, jeg kunne ind på. Benjamin, hvor er min mobil? Okay, så prøv at kigge. Den er lige derude. Jeg har ikke smidt noget. Prøv lige, den er lige derude. Hvad er det? Ærligt, alle sammen, Benjamin han driller mig og mobber mig, når jeg kommer for at overraske ham og prøver at give ham en rigtig god dag. Så han bare smidt min mobil ud af vinduet. Ja, lige præcis. Hvor er den? Giv mig den. Prank! Til den! Så du tog den bare fra min omvendt? Ja, jeg har pranket ham. Altså, det er det. Så det er next level. Så... Det er next level content at prank mig. Nå, det var en lille prank. Han sagde, han havde kastet den ud af vinduet. Ja, men det var også det. Jeg var også tæt på. Det var også det på da. Du er bare en stor gangster. Ja, lige præcis. Skal vi smide den ud alle sammen? Nej, skal du ikke, den er dyr. Nå, okay. Nå, men, iPhone koster jo lidt. Skal vi ikke lade dem om det? Nej, det skal de ikke. Kom, vi skal ikke bestemme det. Nej, det skal ikke bestemme noget. Men okay. Skal vi ikke ramme Viborg, vi skal Jamen, lave? Jamen, vi rammer Viborg senere. Nu laver vi lige content her, så rammer vi Viborg senere. Okay, og så laver vi dit meetup. Ja. Det bliver sindssygt. Fuld meetup. Prøv at tænke på, hvis der kommer flere hundrede. Ja, præcis. Det bliver vanvittigt. Har du nogle videoer i der til TikTok? Jamen, lad os lave lidt forskelligt. Lad os lave det, vi ser. Okay. Så finder vi ud af det. Okay. Hvad så? Når nu blogger man. Prøv at man må ikke blogge her. Må man ikke blogge her? Hvis det nu kan. Djævler noget. Djævlen? Nej, pædagogen er der noget. Nå, så man må ikke filme dem, nej. Men jeg må gerne filme dig. Ja. Yeah. Okay. Kom med. Så går vi derovre. Og så Benjamin, hvad skal vi have? Jamen, vi skal have sådan en is her, og det tilbud i dag. Og du betaler det hele, ikke? Nej, det er kisserne. Er det mig, der betaler det hele? Ja. Okay, det er Jørgen. Hvad så? En af personalerne sidder lige derovre. Det er dem, der sidder på bænken. Hvad så Benjamin, det er skønt vejr, og vi begge to, vi skal lige ned ad en is her. Ja, lige præcis. Skal vi gå den vej eller den vej? Ja, det ved jeg ikke. Kom, vi går i det. Skal vi gøre det? Lad os gå derovre. Ja. Solen skinner. Sommer i varmen. Mm. Har du ikke været her mange sommer? Nej, det er første sommer. Nej, du har boet her i mange år. Ja. Skal vi lige sidde på sådan en her bænk her nede, sådan en is? Mm-hmm. Jeg har købt en is. Benjamin han har to. Mm. Og du kunne godt spise tre, eller hvad? Ja. Mm. Tre på en gang? Ja. Hvad med aftensmad? Det kan du ikke spise, eller hvad så? Jo, det er bare noget McDonald's eller noget pizza. Så kan du godt spise fem is på en gang, og så også McDonald's-menuer. Så du kan nemt klare sådan en der 15.000 kalorier challenge. Mm. Det er også en dejlig farmave, du har. Nej, stop med det nu. Nej, det har jeg selv. Jeg har selv farmave. Men er det en god is? Mm. Hvor mange grader tror du, der er lige nu? 25. Nej, jeg vil gætte på en 19 grader. Mm. Tak fordi jeg må låne din kasket her. Den er faktisk fået. Fordi der er nogen, der mobbede mig og skubbede mig, og så stjal min kasket. Har du hørt det? Ja. Og så satte de den til jeg salg. Jeg tror ham der, han var en del af det. Tror du? Ja. Det tror jeg ikke. Man må ikke filme nogen, man ikke kender. Jeg filmer kun dig. Du kan ikke bare pege på random mennesker, Benjamin. Mm. Men der sidder en lige herovre, eller sådan. Benjamin, han føler sig utilpas, jo. Han tror, du vil gøre ham noget. Benjamin, du er sådan en farlig gangster, jo. Prøv lige stunge nu. Nej, du er en farlig gangster. Nej, prøv lige her. Jeg mener. Nej, lad nu være! Benjamin, lad være med at drille mig. Mm. Du driller mig, mand. Mm. Nu er jeg. Spis det. Spis det med hænderne. Nej. Hold, Benjamin. Spis. Er du kilden? Nej, stop. Stop med at drille mig. Er du kilden? Stop. Nej! Benjamin, min bukser er ad. Lad nu være. Jamen, er det som, så fik han hævn. Hvorfor fik jeg hævn? Fordi at nu har jeg
Prøv at se, hvad han har gjort. Ja, det er fordi, at det skulle drille mig lidt. Nå, next level. Det var det, vi kom på. Jamen stop med at drille mig og mobbe mig. Det vil jeg prøve lige at stoppe. Okay, hvad skal vi lave i next level content nu? Nu når vi next level content creators. Han er løbet væk. Vent, jeg vender kameraet. Se, han løber der. What the fuck? Jeg ved ikke, hvor han er løbet hen, jo. Han er løbet ind i folks hjem. Hallo, Benjamin. Hvor er han løbet hen? Jeg ved sgu ikke, hvad ham der han laver. Åh, man, bro, det er jo børnepasning, det her. Hvad? Jamen, han er der, han løber bare væk fra mig. Hallo, Benjamin, kom nu. Lad være med at løbe. Kan I se ham, han løber? Jamen, prøv at sige, du har en stor fanser. Hallo, Benjamin, vi tager ikke på McDonald's, så. Alle sammen, så er vi tilbage, vi leger lige gemmeleje. Var det derfor, du bare løb fra mig lige pludselig? Jamen, vi leger gemmeleje, eller fangeleje. Men det er ikke engang noget, vi havde aftalt. Lige pludselig, så begyndte du bare at løbe og gemme dig fra mig. Lad mig. Hvorfor gjorde du lige pludselig det? Du løb bare lige pludselig fra mig, Benjamin. Ja. Hvad så, Benja? Så ser han, hvad han skal forbi. Jamen, kom, vi skal gå. Kom. Hold mig i hånden, Benja. Nej, lad være. Kom. Stop. Lad være. Jo, kom. Vi skal hjem igen. Benjamin, vi skal hjem igen. Kom. Okay, fint. Vi skal ikke grine af fremmede mennesker. Det skal man ikke. Man griner ikke af fremmede. Stop med det der. Jamen, det er dig, der griner af fremmede. Han blev sur lidt. Benjamin, lad være. Ikke grine af fremmede. Benjamin, kom. Hold i hånden. Hvad sagde Emil? Langt til siden? Hvad så, Kisjørn? Jeg er længe siden. Ja, du kom helt i sommertøjet. Wow, ja. du blev større. Dejligt. Tak. Man kan se, du er blevet træner. Ja, tak for det. Hej YouTube. Jeg ved ikke, hvad jeg sagde. Wow. Han sagde, at han har blæ til Benjamin. Nå. Så kom der en, der svinede Benjamin til med blæ og det hele. Ej, det er stativ, ikke? Ej, Benjamin, du skal heller ikke lige på lige smasken på dem. De skal... Benjamin, hvorfor gør du det? Hvorfor lægger du på at lige smaske fordi, på Er det sådan der? Er det din kisvøn, den her? Nej, det er hans. Ja. Skynd dig hen, din jakke! Jamen løb nu bare! Eller vi tager bussen. Kom så, Benny, løb! Jamen alle sammen, så skal vi ind til Viborg, og så har han glemt hans jakke. Og mig og Emil, vi står bare og venter på ham. Men jeg tror, bussen ender med at køre, fordi den går der ikke lige 1 minut til 18 her. Jo, jeg tror ikke, han når den. Men den er godt nok forsinket også. Var det ikke 23? Jo. Lidt. Han løber hans minions løb. Ærligt, på grund af Benjamin, så missede vi bussen. Så nu kan vi ikke komme tilbage til Viborg. Den næste bus, den kommer om en halvanden time. Hvad har du at sige til det, Benjamin? Stop med det der, Kishan. Kom så, Benjamin. Løb. Vi ses. Løb, Benjamin. Hvad? What the fuck? Vi må ikke slås ind i bilen. Okay. Men du er slås. Vi går. Alle sammen, så har vi ramt Benjamins yndlingsrestaurant. Kan du komme og fortælle om den, Benjamin? Benjamin, kan du komme og fortælle om din yndlingsrestaurant? Det er McDonald's. McDonald's fuldt ud, og vi har en. Alle sammen, så har vi Benjamin her, der leger som en lille barn. Kaster med, hvad hedder det der, karton? Sådan pop ting. Benjamin, hvad er det for noget? Du får en bøde nu, og det er, at du skal lægge den her på plads. Jo, Benjamin. Du kan ikke bare lege herinde i McDonald's, jo. Så er vi på vej over til at holde Benjamins meetup. Vi har været på hans yndlingsrestaurant. Og han har fået en masse at spise. Og det har Emil også. Ja. Men Benjamin, han slår hele tiden mig. Og så kaster han med hans karton og sådan noget. Plus han maste min chili cheese tops, fordi han blev sur, og jeg ikke gad at hjælpe ham. Jeg tog det som far og søn. Alle sammen, Benjamin, han mobber mig, mand. Han hælder bare sådan cola ud over mig. Ud af det blå. Emil, du så godt det der, ikke? Ja, jeg så det godt. Hvorfor gjorde du egentlig, Benjamin? Ja, Benja. Sagde jeg det sgu. Benjamin, han er bare en gangster, han er alle sammen. Hælder bare cola på mig. Og her,
tidligere, så var det is her. Ja. Man skal ikke fuck med Benja. Men det er det, man skal ikke lave sjov med Benjamin. Sådan en gangster på en halvanden meter. Benjamin, han holder et meetup lige nu, og vi er lige hjemme hos Emil. Ja. Han skulle lige have noget tøj på, fordi det begyndte at blive lidt koldt. Han var bare i shorts og t-shirt. Ja, så vi er klar til meetup, og vi håber, der kommer mange. Det bliver fedt. Ja, mig og Emil, vi tager bare billeder af Benjamin og hans fans. Så får vi deres mobil, og så tager vi bare billeder. Præcis. Men alle sammen, inden jeg holder meetup, ikke, så prøv lige at gætte, hvad jeg skal. Hvad skal du, Benjamin? Gæt det ned i kommentaren. Ja, kom. I får 3, 2, 1. Hvad skal du, Benja? Jeg skulle godt have kommet ned og ligge. Men Benjamin, du skal være klar til dit meetup. Folk, de står og venter i flokkevis. Yeah. Sådan der er menneskemiller derude, Benjamin. Folk, de vil bare have billeder. Mm. Er du klar? Er du klar? Ja, jeg står. Benjamin, du skal jo gøre dine fans glade, jo. Åh, hvad så, Emil? Hvad så? Åh, kisseren der. Vi laver lige noget YouTube-video her. Og hvad laver du, Emil? Jeg laver ikke så meget. Okay. Jeg er klar til at filme jer. Klar til at filme, og kisserne er klar der med kameraet. Let's go. Klar til meetup. Status er, at vi gerne vil ind på biblioteket, men Benjamin, han har glemt hans lånekort, så vi står bare herude og venter. Nej, men det har jeg min. Ja. Så Benjamin, han har gjort sådan, at vi ikke kan komme ind. Ja, Benjamin. Nej. Du vil gerne derinde holde meetup. Hvad sker der? Nej, det har jeg min. Så Emil, prøv lige at tage os ind. Jamen det kan jeg ikke, fordi jeg har ikke lånekort her, så det er dig, der har det. Nej, det er dig, der har det. Benjamin, hvor går vi så hen og holder meetup? Ind i gågaden? Emil, han kan lige prøve igen, måske. Ja. Benjamin, den der dør, den åbner ikke af sig selv uden det der nummer. Nej, vi kan lige prøve igen. Prøv at se, hvad mener du? Så han går ud lige nu. Okay. Det er som om, han er ligeglad med os. Han så os godt, jo. Mm. Yeah. Er du ikke mærke til det, Benny? Jo. Han så os godt. Men han var ligeglad. Ja. Yeah. Hvad gør vi, Benny? Synes du ikke, vi skal gå hen til gågaden? Eller vente til, han går ud igen. Okay. Det tror jeg ikke, han gør. Det ligner, han er i gang med noget arbejde. Synes du ikke det, Emil? Jo. No. Skal vi gå til gågaden? Ja, det ved jeg ikke. Lad os gøre det. Lad os lige finde ud af det. Det virker ikke. Prøv igen senere. Hvad mener du med det? Men så kan jeg ikke prøve lige nu. Nå, men hvad mener du med det? Jamen, så skal vi prøve igen senere. Nej, det virker ikke. Lad os gå hen til gågaden. Ja. Jo, Benjamin, han har allerede mødt en masse fans. Det er til YouTube. Og hvad så? Kan du huske at sige like og subscribe? Like og subscribe til min bror Benjamin her. Han er for vild. Ja, lige præcis. Prøv at se, hvor mange fans han har. Vi går over det hele. Han bliver genkendt over det hele. Du må ikke få billedet med. Kan du tage billedet, Emil? Skal jeg tage billedet? Ja, Emil, han kan tage et billede, et gruppebillede. Jeg kan godt tage et gruppebillede, hvis der. Fuck yeah. Alle vil have et billede af kendisen Benjamin Christiansen. Upcoming rapper og det hele. Yes. Benjamin. Du kender godt min søster. Ja. Cecilie. Yeah. Wow, Benjamin. Pigerne vil også have et billede med dig. Wow, hvad sker der? What? Mr. Kisho, han. Det her skal jeg bruge som min thumbnail. Wow, man. Benjamin, han har fans over det hele. Fuck, du varmest. Er det Benjamin, han er en varmest, ikke? Han er den varmeste. Ja, det er ild. Ja. Han er varmere end ild, bror. Det er det. Tror I ikke også, de der er Benjamin fans? Ej. Tror I ikke det? Jo. Nå. Det er det. Ja. Ærligt, det er sindssygt. Prøv at se, hvor mange fans Benjamin han har. Hey, han er en kæmpe kendis. Wow. Du lukker gaden ned, Benjamin. Nej. Det kan ikke lige tage billedet. Benjamin er virkelig hård, Benjamin. Ja, okay. Åh, man, Benjamin han har så mange fans. Ja, det er godt, det der. Kæmpe fan. Fuck, det er fedt. Alle er bare så kæmpe fan af Benjamin Christiansen og hans musik. Så er vi nede i gågaden, og vi holder meetup nu. Det er lidt sent på aftenen, men vi er her en halv time nu eller sådan noget. Så se forbi.
Vi blev super glade for at så få et billede med mig og Kisuan, og Emil, han er også ret kendt, så få lige et billede med ham også. Ja, kom få nogle billeder. Og så ind og følg ham ind på TikTok, ikke? Prøv lige at vise ham igen. Ind og følg ham ind på TikTok. Ind og følg, vi følger for dem. Hvad hedder du på TikTok? Jeg hedder Emil underscore Andersen 66. Ja, ind og følg ham. Og ind og følg Benja. Tusind tak. Tusind tak. Men folk, de vil kun have billeder af dig jo. Og Emil. Nej, dig faktisk. Ej, kun af dig, Benja. Ja. Og du er den varmeste. Ja. Yeah. Men hvad sker der for en gang, ikke? Og så tog du også billeder af fansene på din mobil. Yeah. Det er faktisk det vildeste, en kendt, der tager billeder af sine fans på sin egen mobil. Det er aldrig sket. For at gemme det. Det er virkelig aldrig sket. Ja, det er virkelig aldrig sket før. Det er derfor, du bliver kåret til legenden. Ja. Yeah. Fordi du er den vildeste. Nå. Hvor skal du sidde, Benja? Deroppe ved, hvor der er sådan en springvang. Det er derovre. Ja. Så er dagen blevet slut. Hvordan har det været at lege sammen med mig? Det har været fint. Og next level, vi er sammen igen i morgen. Så det bliver sindssygt godt. Ja, det er next level. Benjamin, Kisoan og Emil nu. Ja. Den nye tredje mand. Det har været hyggeligt at lege sammen. Ja, det er vores... Eller vi er to assistenter til Benjamin. Kan du... The main man, kan du ikke sige, at de skal huske at like og subscribe? Jamen husk at like og subscribe til Kisoan. Ja, husk at gøre det. Så ses vi bare i næste video. Peace.